Lad os se, hvad der sker. Vores main, har vi vores plan control, og så har vi vores motorblok 1, som jeg sætter op. Vores ventilblok, bare en påfyldning, virker som en ventil. Vores næste ventilblok, M4. Så har vi vores blander DB. Vores rundbord, her ligger hele vores sekvens. Top. On off, status netværk, one shot. Ja, vores sekventielle opbygning hele vejen igennem. Start til slut. Sæt det op med 9 steps, og det fungerer bare skide godt. Ta-da!